Hej alle sammen. Brian han ligger lige inde på sofaen og får sig en lille dur. Så jeg tænker, hvad kan man finde på af sjove ting? Så jeg tror, jeg vil finde støvsugeren frem, og så må vi se. Hvad? Helvede! Ah! Oh. Mækken, mand! Hold kæft, mand. Hvor er det?